næste jul, og så skal alle børn have gaver. Og måske lidt risengrød. Pigerne, de tænker på, hvad julemanden laver. De synes, at han er så sød. Drengene, de håber på, han giver dem en brandbil. Men man ved jo aldrig, hvad han finder på. Allerførst forventes det, at køkkenet trakterer. Men det er så kedeligt. Vi skal spise lige til vi er ved at eksplodere. Og man bliver så tyk og træt. Og når man så når til kagen, er man blevet så mæt, er det komplet umuligt at få mere ned. Så det bliver tid, og vi kan næsten ikke vente. Men så skal vi synge lidt. Det er så svært at læse, hvordan ordene de staves. Hvis man tager for store skridt. Efter 20 runder rundt om træet, kan vi endelig gå i gang med at få gaverne til du. Sporten er, hvis man kan gætte, hvad der er i gaven. Bare ved at føle på. Det er bare så dårligt, hvis man kun får bløde pakker frem for nogle hårde nu. Men i år, der håber vi, han giver os en brandbil. Men man ved jo ikke, hvad julemanden gør.